Jamen, jeg er hans bror. Jeg var her egentlig for, vi skulle være sammen i dag. Men altså, det bliver det ikke så meget til mere. Altså, han har fået den campingvogn der. Det er ikke, der døde kontakten sådan lidt. Det gik bare ned ad bakke derfra egentlig. Ja, jeg ser ham ikke rigtig mere. Han blokerer sig lidt væk for omverdenen. Det, ja. Nej, han siger ikke rigtig noget til nogen om, hvad han laver og hvor han tager hen. Så det, ja, man hører ikke rigtig fra ham. Ja, nej, det bliver ikke til så meget mere. Det er lidt svært at føre en samtale med ham. Da han kun svarer på latin efterhånden. Jeg kan ikke forstå latin. Det. Så kører han igen. Jeg kan ikke... Han lukker sig ude for det selskabet. Jeg kan ikke... Den his heikel i der Schulka. Dishkandulika falaparanda falafel bla bla bla. Diabolis kanda. Hvad? Hvad? Ja, du forstyrrer. Jeg sidder i et vigtigt møde. Mhm. Det er fordi, det er vigtigt. Ikke? Det er vigtigt. Jeg ved godt, det er Hyggelotte. Jeg ved godt, hvem du er. Møde, Hyggelotte. Vigtigt møde. Mhm. Vil du have en campingvogn? Altså, det er gratis. Nå, ja. Hvor gratis? Altså, meget gratis. Ja. Jeg ved, ja. Okay. Okay. Hyggelotte. Jamen, jeg så det en aftale. Okay. Ja, tak. Farvel. Kan du væk? Kan du væk? De skal ofre noget. Okay. Ikke? De tilbyder djævlen, eller det gør han i hvert fald,
Jeg hørte en kylling i går aftes også der. Og jeg hørte den blev slagtet lige der. Lige over bag. Du kan se toppen af det stråtægt hus. Lige bag det. Det er hans hus. Ja, vi overvejer kræfterne til at sætte til salg efterhånden, og vi er så bange. Politiet, de gør ikke noget. Kommunen gør ikke noget. Det er kun os, der siger noget her. Naboerne, de er aldrig hjemme, så det er kun os, der kan høre det. Vi er bange for det, og vores børn får heller ikke søvn. Hvordan skal de klare sig i skolen? Okay, no. Look, I see your little news reports, okay? I see them. And all I have to say is, how dare you? How dare you? Listen, I don't know who you people are. I don't know who you are or why you're spreading these malignant rumors. They're all false. Lies. Lies! Defaming a good man's reputation. A very good man. Alma er helt tam og meget, meget kælen. Jette er pensionist og bor i området med sin mand. Nå, skal vi se, om der er nogle æg i dag. Her lever de en idyllisk tilværelse tæt i kontakt med naturen. I den skønne have med alle de små kroge finder man Jettes høns, og dem holder hun meget af. Problemet er bare, at den landlige idyl er ved at blive fuldstændig smadret. Jette og hendes mand føler sig utrygge og kan ikke sove, fordi den kutteklædte mand bryder ind og stjæler Jettes høns om natten. Dejlig mad. Ja, jeg hedder Jette, og jeg bor her i det her helt vidunderlige område. Simpelthen så smukt og dejligt. Og vi har været så glade for at bo. Vi har boet her i mange år. Jeg tror faktisk snart 25 år. Vi er bare ikke glade for at bo her mere. Der kommer en mandsperson. Jeg ved ikke, hvem han er. Han ser meget, meget mystisk ud. Han ligner faktisk sådan en fra middelalderen eller sådan noget. Jeg ved ikke, altså han må være syg i hovedet. Altså høj, tror jeg. Han må være rimelig slank også, fordi altså, der er ikke så meget ind under den kutte der. Den flagrer, når han løber afsted. Altså, vi ved faktisk, at han bor længere nede ad gaden. Der holder en hel masse campingvogne i hans have, en masse skrammel. Og der er også nogle andre, der kommer og går dernede. Så altså, er det en kult, eller hvad? Jeg ved det ikke. Men jeg er sgu også lige glad, fordi han skal fandme ikke tage mine høns. Jeg har prøvet at ringe til politiet. De siger, ja, men det er jo forfærdeligt. Jamen, det kigger vi på, men de har aldrig været her. Jeg har aldrig snakket med dem. Altså, første gang han kom, der kom han om natten, og min hund gik amok. Og jeg løber ud og ser ham bare forsvinde ud af havelågen. Og så finder jeg ud af, at der mangler 2 høns. Så havde jeg 10 tilbage. Så satte jeg hængelås på. Så kom han tilbage og klippede den over. Så havde jeg jo 8 tilbage, tror jeg det var. Og så har han været her, Gud hjælpe mig også om dagen. Altså det er jo faktisk ikke kun mig, det er jo næsten det værste af det hele. Altså jeg har en bekendt, som har en gård heroppe, og hun har også haft besøg af ham, og hun har mange høns. Men jeg tror da, at vi bliver nødt til at lave et eller andet vagtværn, hvis det bliver ved, fordi hvis politiet ikke kommer, så må vi jo selv gøre det. David er historiker fra Københavns Universitet. Han er Danmarks ledende autoritet, når det kommer til gamle offerpladser fra vikingetiden.
David er blevet tilkaldt med kort varsel for at afdække nogle forhold omkring et nyt fund i Nordsjælland. Jamen altså, umiddelbart så blev jeg jo ringet op i morges fra Jægerspris Kommune og blev bedt om at køre herud. Babu, fordi der var blevet fundet det her, de kaldte det en historisk offerplads, som de gerne ville have mit input på. Det er faktisk ved at være 50 år siden, at der sidst blev fundet en vikingetids offerplads i Danmark. Ja, altså, hvis man skal begynde at vurdere, sådan, i hvilken historisk periode den her offerplads hører til, så synes jeg, der er rigtig meget, der peger på i går. Ja, i går. Der er for eksempel stadig ild i faklen, som umiddelbart ser ud til at være fra Biltema. Og der sidder Temo-prismærker i kutten. Slander! Det vil jeg kalde umiddelbart med min historiske baggrund for stærke indicier. Og så er der kniven her. Tager jeg lige en chance. Kløverblad, som jeg forventede. Det er jo umiddelbart Kop & Kandes eget import-Kina-mærke. Det er på min kraftigste overbevisning, er det ikke en vikingetidsplads, den her. Disgraceful sensationalism! Now, for all these things you say, if they're really happening here, if they're going on here, wouldn't there be some evidence? Show me the rivers of blood. Show me the sacrificial daggers, or the chicken heads, or the bodies, the other cult members, you know? If this is a cult, where are the others? It's just me. It's just me. And frankly, I'm quite disappointed. I am. And busy. Very busy. I'd like to get back to my work. My papers. Okay, look, I'm no villain, okay? And there's nothing going on. So it's just... Oh. Now, let me explain things for the last time, okay? Just so that we're clear. This is an office. An office. I do my work, very important work. Meetings, stuff. It's an office. Vent nu lidt. Expecta motus stulti, ego cogitare non possum odiere. Det er svært at føre en samtale med. Jeg kunne svare på det. Det er ikke så nemt at komme i kontakt med. Mere efter
efter vognen. Den er lidt svær, det der. Du skal altså vise ægte skuffelse. Ja, ikke? Ja. Når jeg i virkeligheden bare synes, det er gakkelår. det er det. Jeg kan jo ikke. Åh, ja. Ja. Yes. Tempus est, magister. Non hoc tempore, John. Non hoc tempore. Non sane, penitet me, ignosci mihi. Galiumbra. Ska. Oh. Oh.